Så er jeg blevet færdig efter en lang dag i skolen. Der har været en masse forsøg med noget elmotor, der skal laves sådan en rapport, der skal skrives på det. Sammen med nogle eksamensforberedelser, der skulle laves til noget automatisering. Nu skal jeg hjem og have en øl. Forklar, hvad I laver. Der er ikke nemlig styr på rækkerne. Vi har lige læst hinandens afsnit igennem her i bachelorskolen. Her har vi så vores lille oversigt over, hvilke afsnit der er skrevet, og hvad der skal rettes og gøres ved. Så læser man igennem og siger, hvad der sker. Mm-hmm. Ja. Det vil jo være presset lige nu. Men vi er snart færdige. Vi har meget mere undervisning i forhold til mange andre uddannelser, at vi har 20-24 timers undervisning hver uge. Mindre og lektier end mange andre uddannelser, men det betyder også, at vi er på skolen meget mere. Og de lektier, der så er, typisk er i form af gruppearbejde, altså måske lige at læse lidt op. Vi har typisk undervisning, lidt som man kender fra gymnasiet af, altså tavleundervisning, hvor man er tæt på læreren. Så har vi en lille smule forelæsninger også, hvor det er de der store forelæsningssale, man kender fra TV. Så har vi en masse øvelser og regneopgaver, hvor det kan være, at vi går i laboratoriet og laver noget, eller vi sidder og regner på nogle opgaver, som er forbundet til den teoretiske undervisning. Og så har vi de semesterprojekter hvert år også, hvor vi anvender det undervisning, eller det, vi har lært i undervisningen. Og man lærer sindssygt meget. Man lærer hjernedødt meget. Det er helt vildt så meget, man lærer. Det er, jo det. Det er jo det der med, at man har siddet i gymnasiet, og så har man lært om, hvordan man differentierer et eller andet, og man aner ikke, hvad man skal bruge til. Og så kommer man herud, og så, nå gud, ja. Det var det, jeg kunne bruge til. Så skal vi svare på, hvad lærer man? Hvad lærer man, når man læser elektrisk energiteknologi på Aarhus? Det er jo fordelen, fordi at der er så mange områder omkring det her. Der er programmering, der er elnettet, der er elektriske maskiner. Ja. Der er så meget. Men helt overordnet, så kan vi jo summere og sige, at de første 4 semester, de er valgt for dig på forhånd. Du har et semesterprojekt hvert semester, og så har du mellem 4 og 5 valgfag, som er valgt på forhånd. Og så går du i skole fra 8 til 4, hver dag fra mandag til fredag, 8-30. Folk er gode til at hjælpe hinanden mellem semestrene også, synes jeg. Ja, det er ret vildt. Har jeg fået mange ting af folk fra semesteren over mig, og givet mange ting videre også. Ja. Man kommer meget mere hinanden ved, i stedet for, at det er meget separat studie. Ja. Man hjælper hinanden igennem den her uddannelse. Det tror jeg ikke, man gør på samme måde på andre uddannelser.